Det er i dag onsdag den 23. oktober. Det er herrens år 2002. Og vi har fået forhenværende skoledirektør Kai Garulf herop på arkivet for at fortælle os historie. Og ved siden af os har vi her i Vøjlemand. Og bag kameraet der er her Hans Eriksen og min gode ven Axel Nielsen, som har hjulpet os meget her. Det er os, der forestår det her. Og nu begynder jeg at spørge dig, Kai. Ja, tak. Tak fordi I vil se mig, og tak fordi jeg må få lov til at sige nogle ting om mit liv. Ikke fordi det er så særligt interessant i forhold til så mange andre menneskers liv, men der er dog nogle ting, hvorved det adskiller sig fra andre menneskers liv. Henning Wilhelm Garulf, og født den 2. i 3. 1927 i Næstved. I Ishøj Østergade, nummer 22, 5. sal. Jeg er altså lige midt i Ishøj Centrum. I første år husker jeg ikke så forfærdelig meget af i Næstved. Jeg er som sagt født i Næstved og født ved det, der hedder Kajen, nede ved Susåen. Og der boede vi i et lille gult hus, der lå der i mange år, i hvert fald lige efter 2. verdenskrig, og efter det blev nedlagt. Der var der inden da blev bygget den berømte kanal ind til Næstved by. Og det betød selvfølgelig, at når den blev bygget ind til Næstved, så var der dermed muligheder for, at større skibe kunne sejle direkte fra Karrebæksminde og ind til Næstved, og ikke som i gamle dage, altså i min barndomstid, første barndomstid, hvor man kunne sejle med pramme og mindre motorbåd fra Karrebæksminde og ind til Næstved. Efter nogle år der, så skete der det, at min far søgte ind til København og fik et arbejde på en virksomhed på Frederiksberg, der hed Arbo Bær. Da han jo var uddannet, eller uddannet, det er så måske så meget sagt, men da han havde arbejdet på et apotek, var det vel meget naturligt, at han også kom på et firma, der solgte apotekervarer. Og derfor så skete der det, at han blev ansat der i nogle år, indtil han senere hen kom ind på Statens Veterinære Serum Laboratorium, og blev først det, der hed staldbetjent, og senere laboratoriebetjent. Med hensyn til det sted, hvor vi boede, du spurgte om, der var det jo sådan, at vi efter mange genvordigheder flyttede ind i en allerede dengang ejendom, der var kondemneringsmoden, det vil sige også, at den burde have været revet ned. Men vi fik den lejlighed i 1932, og mod at min far samtidig blev vicevært det pågældende sted. Hvor stor var den udmærkede lejlighed der? Den var ikke ret stor, den var ikke på mere end 36 kvadratmeter. Og det siger sig selv, at når familien hurtigt forøges, så var der ikke meget plads til det enkelte familiemedlem i den. Det var så små forhold, kan man sige, men det havde jo mange andre. Var der nogle moderne bekvemmeligheder sådan en lejlighed? Der var ingen moderne bekvemmeligheder. Det var sådan, at der var vand i en vandhane, koldt vand i en vandhane. Der var lokummer, som det hed, i gården. Og jeg tror, der var 7 lokummer til 2 ejendomme. Det var jo næsten alt for lidt. Det, der gjorde det, synes jeg, det var lidt ubehageligt. Det var selvfølgelig, at der også var mange rotter sådan et sted. Hvilket også kom af, at der ved siden af ejendommen lå en anden ejendom, hvor der var en skraldevognsforretning. Således at rotterne havde rige muligheder for at kunne formere sig. Men vi boede der først i baggården, eller oppe i baghuset sådan et, og vi havde en lille baggård, hvor vi kunne lege som små børn. Men der var jo ikke meget lys, der faldt ned i den baggård. Så begrænset var det, hvad vi foretog der. Så derfor gjorde vi ofte det, at vi legede i gården mellem de 2 huse. Din lillebror var ikke født på det tidspunkt? Nej. Min lillebror blev først født i 1933, og det vil sige september 33. Og der var jeg fyldt 6 år i marts måned. Min mor havde inden da sagt til mig, at jeg skulle i skole. Og skole, det var ikke noget, der sagde mig ret meget, fordi jeg snakkede ikke så forfærdelig meget om skole med de mindre børn. Og det betød selvfølgelig så, at min mor og far meldte mig ind, og jeg skulle så starte på den, der hed Sundby Vester Skole, i august måned 1933. Mor havde inden da sagt til mig, at jeg skulle i skole, og skole, det var ikke noget, der sagde mig ret meget, fordi jeg snakkede ikke så forfærdelig meget om skole med de mindre børn. Og det betød selvfølgelig så, at min mor og far meldte mig ind, og jeg skulle så starte på den, der hed Sundby Vester Skole, i august måned 1933. Hvordan var det så at begynde at gå i skole? Det var en meget stor forandring i forhold til det liv, man var vant til nede i den lille bitte gård. Den skole, jeg kom ind i, var en stor rød bygning. Den var delt i 2 afdelinger, en for drenge og en for piger.
midt ned igennem skolegården gik der et rødt plankeværk, som altså adskilte piger og drenge fra hinanden. Der er det morsomt at sige til dig, jeg har aldrig nogensinde gået sammen med piger i min skoletid. Jeg var voksen, før jeg kom til at gå sammen med piger i uddannelsesmæssige henseende. Men det betød selvfølgelig, at jeg ved ikke, hvordan piger er, men jeg har lært det. Og det er klart, at det var og er et handicap, at man ikke er ikke begge køn får lov til at gå sammen i skole, så man kunne se det ude omkring i provinsen, i landsbyskoler og mindre købstadsskoler. I gamle dage, der var noget, der hed Christian Østrups ferie. Ja, jeg vil sige, er der noget menneske, der har gjort en enorm indsats for københavnske skolebørn, så er det Christian Østrup. Jeg kan sige, at han boede i en villa ude i Oxford Allé på Amager, godt stykke på Amager. Og det skete samtidig, at nogle af os børn, der skulle på ferie, kom ud og besøgte ham, og så blev skrevet op ude i hans villahave. Han havde den opgave at sende københavnske skolebørn på ferie rundt omkring i hele landet, fortrinsvis i landbohjem. Jeg er sikker på, at der er masser af københavnske ældre mennesker, der i dag husker disse ferieophold med en stor glæde og taknemmelighed, fordi de der fik frisk luft, fik også selvfølgelig motion, hvad de fik i forvejen naturligvis, men de fik samtidig utrolig god mad. Og alene disse ting var jo en stor, stor ting i et københavnerbarns liv. Men også indblik i, hvordan man kunne leve anderledes? Fuldstændig rigtigt. Det er den ene ting. Og den anden ting, som jeg synes var meget vigtigt, at man fik lejlighed til at se, at livet på landet måske ikke var helt sådan, som nogen antyder, det var, at det var sådan et slaraffenliv. Det var hårdt arbejde også ude omkring. Men man lærte noget andet som barn, som københavnerbarn. Man lærte, hvad det var at arbejde på et landbrug, et mindre landbrug. Og man omgik et dyr, således at man fik et andet forhold også til dem. Men frem for alt, det bedste af det hele, det var de mennesker, man oplevede. Jeg har kun gode minder om den tid, som var feriedreng i Vestjylland. Selvom jeg havde svært ved at forstå sproget, og det skal jeg give et lille eksempel på. Da jeg kom over den første gang, jeg havde været 10 år, så blev jeg sat af den her gamle jumpe, der kørte ind på gårdspladsen, og så kommer den her bondekone til mig, og så siger hun, welcome. Det forstod jeg godt nok. Og så siger hun til mig, Kaj, du kan gå i stallen. Det forstod jeg også godt. Så jeg gik ud i stallen og kiggede på alle de her grise, køerne og hesten, der stod der. Det var jo noget helt nyt for mig. Lidt efter, så kommer bondekonen ud til mig, og så siger hun, Kaj, ja. Man må vanskeligt med det samme at sige ja. Nu skal du ind og have din ånden. Mine øjne blev meget store. Jeg tænkte, hvad i verdens rigere lande er det for noget? Jeg troede, det var noget farligt noget. Indtil jeg blev klar over, at det var et ord, man brugte på vestjysk for aftensmad. Så jeg lærte altså også undervejs, kan man sige lidt, af det vestjyske sprog. Når jeg så kom tilbage til København efter ferien, så talte jeg jo lidt jysk. Og det blev man selvfølgelig drillet lidt med af kammeraterne. Men hyggeligt, dejligt og vidunderligt for et barn. Københavnerbarn var det. Vi er nogle år tilbage fra konfirmationsalderen. Vi skal lige høre nok din skoletid. Hvornår begyndte du at gå i skole, Karl? Jeg begyndte at gå i skole august måned 1933 på Sorby Vesterskole. Og jeg var 6 år gammel. Der var ikke børnehaveklasse dengang. Man gik direkte ind i en første klasse. Og den første klasse bestod af 36 drenge. Jeg har et billede derhjemme, som jeg ikke ved, hvordan jeg har fået. Jeg er sikker på, at der er nogen, der har forædret min mor. Jeg kan huske lige så tydeligt, at jeg sidder som sådan en lille dreng, der er ret kortklippet på den midterste række, bagest, lige ved siden af læreren. Næppe fordi jeg har været urolig, det tror jeg som egentlig ikke. Men læg mærke til dengang, der var der altså nogle bestemte skikke, når man gik i skole. Når man sad sådan inde i et klasseværelse, så sad man med foldede hænder på bordet. Der var ro i klassen? Ja, det var der. Altså, 36 børn, du kunne ikke høre 36 børn. Når de kom ind i klassen, så var der ro. Der, hvor der kunne være uro, det var, hvis man fik vikar. Og det her er noget, der er jo tilbagevendende. Det har været kendt altid. Men ikke så meget, som man kender i vores dage. Jeg havde lidt ved at lære. Jeg kunne allerede, inden jeg kom i skole, læse lidt. Og det betød selvfølgelig en enorm hjælp for mig, da jeg kom i skole, at jeg således havde lidt ved at lære. Hvem havde hjulpet dig? Din far eller mor? Det var min mor, der havde hjulpet mig. Og det var egentlig meget sjovt, fordi de ville jo begge to gerne have, at deres børn skulle lære noget. Men de havde jo ikke selv gået i skole ret meget.
og derfor var det svært for dem at hjælpe os med alt. Men så siger min mor, hun siger til mig, jamen, når du er sådan, når du er så interesseret i at lære at læse, så vil jeg godt hjælpe dig lidt. Og så lærte hun mig at læse og stave på en ganske sjov måde. Hun er jo sydsjællænder, så hvis jeg tager et ord som havde, jeg havde en hest, og jeg skulle stave til ordet havde, så sagde hun altid H-A-V-H-D-E, det havde. Og da jeg så kom i skole og mødte det tilsvarende ord, så sagde jeg selvfølgelig også havde, for jeg havde jo lært det, sådan var det jo. Indtil jeg fik at vide, sådan udtales det ikke. Og det kunne jeg altså ikke rigtig forstå, men det fik jeg efterhånden lært. Det der jeg synes, der var det mest spændende ved at komme i skole, det var, at der kom så mange jævnaldrende kammerater. Det var en sjov skolegård, asfalteret skolegård. På den ene side var der en række gammeldags toiletter, ikke lokummer, men gammeldags toiletter. Dårligt, synes jeg, vedligeholdt allerede dengang. Og så var der en overbygning med et halvtag, hvor man kunne sidde inde i tilfælde af regnvejr. Der var jo ikke noget med dengang, at børn var inde i timerne. Børn var ude i frikvartererne, også ud fra det synspunkt, at man sagde, det er vigtigt, at børnene får frisk luft, og at lokalerne bliver luftet ud, til næste gang skal de der 36 drenge derinde. Og det er selvfølgelig rigtigt nok. Jeg skal lige fortælle lidt om, hvordan det foregik med hensyn til opstilling i gården. Må jeg det? Ja, endelig. Jamen, det, så, jeg synes, fordi det er meget karakteristisk i forhold til vores nutid, hvor man ikke gør det. Man stillede op to og to nede i skolegården, ud fra det nummer, man skulle være på, når klokken ringede op på væggen. Så stod der en lærer op på trinet ved indgangen til skolen, og han sagde naturligvis altid, så er der ro, og så var der ro. Ikke noget med sådan nogen snak. Ikke noget med, at man stod og pillede ved hinanden eller gjorde noget andet. Næh, stille stod man. Så blev der sagt, værsgo, den klasse må gå. Og så gik man pænt to og to hele vejen hen til indgangen. Han stod og kiggede på, man gik to og to ind langs med gelænderet, hele vejen op til det nummer skulle være. På hver afsats, der stod der en lærer. Jeg tror, at på den første afsats stod viceinspektøren. Og jeg glemmer ham aldrig, det var en stor, kraftig mand, synes jeg. Jeg var sådan en lille bitte fyr, og man blev ukoldt sådan lidt bange, når man så ham. Jeg synes, det var sådan en rigtig uhyggelig mand at se på. Men resultatet var jo, at man gik de to og to, og der var ikke noget med at slippe ud af rækken. Det endte ved siden skulle der gå voksne, lærere, forældre osv. Når man så kommer op til klasseværelset, så er der ikke noget, man løber ind i klasseværelset, som nutidens børn gør. Der var slet ikke åben. Der stod læreren der. Han åbnede for klasseværelsets dør. Man hængte sit overtøj, stod to og to udenfor. Og når han så sagde, værsgo, dreng, I må gå ind, så gik man ind. Men man sprang ikke ind. Man gik stille ind og stod ved siden af sin bænk. Indtil læreren sagde til en, værsgo, I må sætte jer. Og ikke en sekund før. Kaj, men de år, du begyndte så at komme ind fra bydrengepladsen og så gå op på fabrik? Ja, det var en meget kort periode. Det var noget, min mor havde skaffet os to drenge. Hun arbejdede selv en overgang dernede løst. Det var en låsefabrik nede ved strandområdet ude på Amager. Og det var noget med at samle nogle låse, sætte forskellige ting ind i låsen osv. Det var jo et let arbejde for os. Men i virkeligheden var det jo strengt forbudt, at børn måtte arbejde på en fabrik mellem maskiner også dengang. Var det også dengang, ja? Ja, det var det. Men vi havde det også kun kort tid. Og så var det derefter, jeg fik hurtigt et job hos en skomager, hvor jeg skulle rundt med folks sko i et kvarter ude på Amager. Og så derefter fik jeg så jobbet senere i en trikotageforretning. Kunne du få nogle drikkepenge, du sådan kom med fodtøj? Der var ikke ret meget. Folk havde jo ikke ret mange penge dengang, så det var yderst sjældent, jeg fik drikkepenge. Det kunne ske, og som jeg sagde før, fik vi det, så beholdt vi dem selv, uden at få meddelt hjemme, at vi havde de her drikkepenge. Hvad om fredagen? Var der særlig lang arbejdstid der? Fredagen, der var arbejdstiden til klokken 7 i forretningen. Og så skulle man selvfølgelig rense ud af kakloven og lægge klar til næste dag, og gøre forskellige andre ting, og rydde noget til side. Så klokken blev 8, inden jeg var færdig. Og så kunne jeg komme hjem. Hvornår kunne du få tid til at læse lektier? Ja, det er et godt spørgsmål, fordi det var, da jeg senere ellers også spurgte mig selv om, hvordan pokker jeg egentlig fik klaret nogle ting. Men jeg ved, jeg klarede det alligevel. På den måde, at jeg sagde før, jeg har det store held, og det kalder jeg et held, at jeg var rimelig godt begavet og kunne lære ret hurtigt. Og det betød selvfølgelig, at jeg kunne læse nogle ting op i løbet af ganske kort tid, og tilegne mig den. Svært var det ikke i grundskolen. Men jeg fik problemer,
da jeg kom i mellemskolen, fordi der var der ikke ret meget tid mere. Og så måtte jeg så se at finde ud af, om jeg kunne få et job, der passede lidt bedre ind i virkeligheden i mit skolegang. Og det fik jeg da. Nu går vi langt frem der. Kai, hvornår opdagede du, at du var intelligent? Ja, det ved jeg simpelthen ikke, om jeg opdagede selv, at jeg var intelligent, men altså, jeg vidste allerede i 3. og 4. klasse, at jeg godt kunne tænke mig at komme i eksamensmellemskolen, som hed dengang. Det er en skoleorden, der blev oprettet i 1903 herhjemme for at imødekomme nogle ønsker fra erhververnes side om, at børnene skulle have en god uddannelse, og man savnede nogen, der havde den der uddannelse med en mellemskoleeksamen og en realeksamen. Så jeg spurgte min far, om jeg måtte have lov til at gå i mellemskolen, men man skulle søge om det. Og for at gøre det var meget kort, så skrev jeg en ansøgning. Det vil sige, der var udfyldelse med forskellige ting. Ja, det gjorde jeg. Og så gik jeg hen til min far og sagde, jeg har udfyldt den, vil du godt skrive under her? Og det ville han egentlig godt. Og så skrev han altså under. Og så fik jeg lov til at gå op til mellemskoleeksamen. Og der skulle man bestå i to omgange. To skriftlige prøver. I dansk og i regning. I regning var der tre for øvrigt, og der var to i dansk. Når man havde bestået det her, fik man en eller anden karakter for det, og havde over det gennemsnit, så kom man ind i eksamensmødeskolen. Havde du ikke bestået, så var det bare ærgerligt, så kom du ud af den, og så gik du videre igennem til 6. og 7. klasse. Du kunne ikke tage det om næste år eller noget? Det kunne man godt. Der er også nogen, der kommer ind i 4. klasse allerede. Der var altså allerede dengang mulighed for, at man kunne komme ind. Men det er sjældent. De fleste gange skete det fra 5. klasse. Og husk på, jeg begyndte i skolen som 6-årig, så det var naturligt for mig at gå op i 5. klasse til prøven. Og så kom jeg også ind i eksamensmødeskolen. Og der må jeg sige mig det samme, og det havde min far også sagt til mig, jeg kan ikke hjælpe dig, for jeg har ikke lært den form for regning og den form for matematik eller sprog, som du har lært der. Det må du klare selv. Jamen det er fint, sagde jeg. Bare jeg må få lov til at gå der, så er det fint. Hvor kan du få plads og lejlighed til at læse derhjemme? Ja, så jeg gjorde det, at når der var læst op ind imellem, op på biblioteket, på læsesalen var der. Der var der åbent nogle gange til klokken 10. Det vil sige, meget ofte efter middagen der, så kunne jeg lige nå at smutte hen på biblioteket. Der var en læsesal, og der var en læsesalsbibliotekar, der var utrolig flink, hvor jeg havde sådan en mulighed for at få en plads, hvor jeg kunne sætte mig hen og sidde og læse. Bare det at få lov til at sidde i ro og fred og læse en god times tid på sin lektie og lave den, det var fint nok for mig. Og hvor mange år gik du så i mellemskolen? Der gik jeg 4 år. Og så kom problemet, fordi spørgsmålet var jo i virkeligheden, om jeg skulle have lov til at læse videre eller ikke skulle læse videre. Det var almindeligt, at børn, der kom fra arbejdervilkår, som jeg kom, at det højeste, de kunne komme fra, det var at få en lærlingeuddannelse af et eller andet art. Men jeg ville gerne have en boglig uddannelse. Og det vil sige, at jeg kunne egentlig godt tænke mig at få en gymnasieuddannelse. Jamen lærerne støttede der vel også? Men der var jo ikke råd til, at sådan en stor knæk som mig skulle gå i gymnasiet, uden at jeg tjente penge ved siden af, og det fik jeg så løst på en anden måde. Nå, men så går du langsomt op gennem livet fra konfirmationsalderen der. Ja, så sker der det, at jeg har en snak med min far. Jeg havde en snak omkring, om jeg måtte gå i gymnasiet. Eller jeg skulle gå ud og tage et job, og så gå på kursus og blive kursusstudent, som det hed. Men jeg kunne godt tænke mig at prøve at blive student fra et gymnasium. Jeg skulle nok tage et job, så tog jeg selvfølgelig også igen der nogle job med at bringe varer ud for folk, når jeg så fik lidt tid til års. Men jeg skulle jo også lave mine ting, så derfor var tiden jo meget knap for mig nogle gange. Men jeg fik altså lov til det, og det synes jeg egentlig var stort af mine forældre, de gav mig lov til at gå i gymnasiet. Jeg kom på Sniklers, der dengang lå på Værndalsvejen i København, og ligger inde i sådan ligesom en baggård ved siden af, der var Danmarks Sløjdlærerskole, og bagved lå Marie Kruses Pigeskole. I gymnasiet gik jeg som sagt kun med drenge. Når jeg i dag bedømmer det lidt hårdt måske, så hænger det nok lidt sammen med, at gymnasiet var en total fremmed verden for mig. Husk på, dengang kom kun omkring 0,5% af børnene i gymnasiet for sådan vilkår, som jeg kom. I modsætning i dag, hvor jeg tror, at der er omkring 50-60% af en årgang kommer ind i gymnasiet. Og det var barsk. Kaj, der var også et stort standsforskel, kan jeg forstå så. Du kom fra et typisk arbejde hjem, ikke? Ja. Og der var direktørsønner, det var der også. Det var sproget blandt andet. Sproget var jo anderledes. Måden, man diskuterede på, var anderledes. Måden, man analyserede ting på, var også anderledes. Og så
og der var meget vigtigt. Jeg kunne ikke deltage i fester, fordi jeg havde ingen mulighed for at kunne genkende noget derhjemme. Du havde ikke noget tøj til det? Jeg havde ikke tøj til det. Jeg havde det samme sæt, som jeg stod og gik i. Og det siger selv, at det begrænsede mulighederne. Der er nok nogen, der vil sige, jamen, hvis man havde sådan et vilkår, så er der nok mange af nutidens unge mennesker, der vil sige, nej, det vil jeg ikke vælge sådan noget. Men jeg gjorde det, fordi jeg havde den lyst til at blive færdig. Kaj, blev du mobbet dengang? Nej, det synes jeg ikke, jeg blev. Jeg fik dengang? Nej, man kunne bare mærke, at der var sådan en mur, en afstand alligevel imellem. Man blev ikke mobbet. Det synes jeg ikke, man gjorde. Tværtom. Men altså, man kunne mærke afstanden. Det er svært at forklare den, hvor i den består, ud over det rent sproglige osv., men der var altså den afstand mellem. Men Kaj, du havde jo også den store fordel, at du var intelligent, meget intelligent. På det tidspunkt var det en fordel for mig i gymnasiet, men man kan sige det sådan, at der gik jo også andre virkelig intelligente unge mennesker, ikke? Så det betyder selvfølgelig, at der var jeg bare en mellem måske flere, hvor jeg i mellemskolen og i min grundskoletid var en af de få oppe i toppen. Sådan var det. Men der var jo også mange rige folks børn, der var uintelligente, som kom ind, og så havde du fortrin, at du var intelligent. Det er muligt, der har været det. Ja, det ved jeg ikke noget om, men jeg ved bare i hvert fald, hvordan min egen skoletid formede sig med det. Og da jeg så bliver student i 1945, jeg tror, jeg blev nummer 6 eller 7 af en flok på 18 elever. Men der skal siges, at der startede jo mange flere. Der startede jo 24 til at begynde med i 1. G. Men de røg ud undervejs. Jeg mener at kunne erindre en lærer, der sagde, der skal nok blive lyst mellem bordene. Det kendte han af erfaring. Ja, det vidste han jo. Altså, der var nogen, der faldt fra. Ja, Kaj, før vi taler om din studentereksamen, så har du taget et par skolebilleder med. Kunne du ikke prøve lige at fortælle lidt om du er med på nogle af de skolebilleder der? Jo, det kan jeg da godt. Det billede, vi ser her, det er et billede fra 1. G på Sneklars skole. Og det er altså taget i 1943, enten efteråret 42 eller 43. Og det er læreren, vi havde i dansk, stående i midten, og så mine kammerater her omkring. De andre billeder hernede, det er billeder fra folkeskoletiden. Der kan man altså ikke alene se forskellen på, altså i udviklingen, men også se tøjens påklædning. Det hernede, det er et billede fra 4. eksamensmellemskoleklasse, altså lige før jeg går over i 1. G. Og det her, det går tilbage så til anden mellem, eksamensmellem. Det vil sige, det har været i skoleåret formodentlig 1939. Det der, det har taget i 1941. Det er godt, Karl, så hører vi lidt om det. Nå, så blev du student. Så blev jeg student i 1945. Hvad skete der så i dit liv? Ja, så blev jeg student i 1945, så kom problemet, hvad vil du så foretage dig? Og der gik jeg så lidt og overvejede, hvad jeg egentlig skulle gøre. En ting, jeg godt kunne have tænkt mig, men som jeg vidste godt, at det havde jeg nok ikke råd til, og det ville tage alt for mange år. Jeg ville egentlig godt have læst til kandmag på universitetet med historie, men dengang skulle man have to bifag ved siden af. Og det vil sige, at hvis man fra de vilkår, jeg kom fra, skulle læse til det og have fuldtidsarbejde ved siden af, så ville det blive 12-14 års studier. Og så tænkte jeg, hvis jeg først bliver færdig, når jeg er 4-35 år, det kunne jeg altså ikke drømme om at gå i gang med så. Så derfor gjorde jeg noget andet. Jeg tog så filosofikum på universitetet efter et år. Det skulle man tage, for ellers kunne man ikke komme til at studere videre på universitetet. Det var en betingelse for samtlige, der studerede, uanset hvilke fag man valgte. Og det gjorde jeg så, og så snusede jeg lidt til jura i nogle år, men det var egentlig ikke noget, der sådan specielt interesserede mig. Det var det andet, der interesserede mig. Historie, arkeologi osv. Så der skete så det, at der blev mulighed for at kunne tage en læreruddannelse. Og det meldte jeg mig så til i 1948. Og hør, i det år, det havde du ikke noget ekstra job et eller andet sted? Jo, det havde. Jeg havde et job inde i Skattedepartementets 6. ekspeditionskontor, som det hed dengang. Det var inde i Finansministeriet som kontormedhjælper. Det var jo ikke en løn, man sådan, hverken kunne leve eller dø af, var næsten lige ved at sige. Det var småt dengang også. Men det var altid bedre end ingenting. Så det betød altså, at jeg kunne opretholde et nogenlunde rimeligt liv. Men jeg kunne ikke tjene så mange penge, så jeg kunne flytte hjemmefra og flytte hen på et værelse. Kan du huske, hvor meget du tjente derinde? Jeg tror, jeg havde det, der svarer til 1,75 kr. I timen. Og så kan du selv regne ud, hvis du også skal læse ved siden af, og så skal bare have 4-5 timer, så er der ikke mange øre, man får i løbet af en måned, og der skulle altså både være til mad, og der skulle være til andre, hvis man skulle flytte hen i en lejlighed selv, eller et værelse selv. Det var der altså ikke råd til. Så
Jeg boede hjemme indtil jeg blev gift i 1949. Og vi skal lige gå tilbage til 48. Der kom du på Blågårds seminarium. Ja, jeg har søgt optagelse på Blågårds seminarium. Og dengang skulle man præstere en lærertest for at komme ind på seminariet. Hvor lå det henne dengang? Det lå inde på Nørrebro og på Kapelvejen, som det hedder. Det var sådan et rigtig mørke Nørrebro. Men det passede mig egentlig ganske godt, at det lå der. Det, der så skete i forbindelse med optagelsen, det var, at man skulle præstere en lærertest. Og jeg gik op. Det skulle man, fordi man skulle have tuberkuloseundersøgelse, man skulle have andre forskellige ting undersøgt, inden man blev lærer, naturligt. Men først og fremmest det her. Og jeg gik op til min egen lærer og fik den her lærertest. Og stor var min forbavselse, da jeg så, han skrev på den. Underernæret. Altså en ung mand på 21 år underernæret. Det kan man ikke forestille sig i vores dage, at man kunne være. Og der er lige modsat, Kai. Ja, der var meget noget overrasket over det her, men på den anden side kan man sige, at ja, det var jo vilkårene. Jeg gik så i gang med studiet og blev færdig i 1950 og blev i 4. januar 51 ansat som fast vikar i Københavns Kommune. Var det derovre, at din far blev syg? Min far blev syg lige efter befrielsen, lige efter 1945-46, der blev han syg. Og i løbet af de næste 9 år, der udviklede sygdommen sig så kraftigt hos ham. Må jeg høre, hvad fejlte din far? Han havde den her sygdom, der decimeret sklerose, og døde af den i forbindelse med 1955. Efteråret 55 var det. Og det var barsk, fordi, jeg synes selv, det var barsk, fordi han, på det tidspunkt, da han blev angrebet af den, der havde han fået tilbud om en avancementstilling på det plads, den sted, hvor han var ansat. Og det var jo en utrolig fjer i hatten for ham, og jeg er den dag der ked af, at manden aldrig nogensinde fik den opmuntring, som han egentlig burde have haft for længst. Jeg tror, han skulle være kvartermester for et eller andet afdeling på et sted i Jylland. Og det ærger mig egentlig meget, meget, at han ikke gjorde det. Hvornår traf du Vera? Jeg traf Vera meget tidligt for øvrigt. Og jeg var ikke mere end 19 år. Det var i 46, jeg var 19 år på det tidspunkt. Og det var rent tilfældighed, jeg traf hende, fordi det var til en ildebrand ude på Amager. Der skete altså også noget herinde, så. Han er brandmester. men det gjorde jeg altså. Og så blev vi altså gift i 1949. Og så har vi jo kunnet altså holde hinanden ud i siden da. Men blev vi for at bo i så hende af? Ja, se, vi boede jo hver for sig. Hun boede jo hos sine forældre, var jo den eneste pige, så og de andre, der var en bror, en halvbror, han var for længst flyttet hjemmefra, så der var altså kun hende tilbage. Og så var der mig, der boede deroppe sammen med de her 4 andre brødre, det var ikke ligefrem lykken. Men jeg havde overvejet, inden jeg blev gift, at flytte sammen med min bror i et værelse, som vi kunne betale med de penge, vi tjente. Men det, der skete jo bare det, at så kom jeg og meddelte min bror, jamen, nu skal du høre, jeg har fået altså et godt tilbud. Jeg har fået lov til at kunne flytte ind i en halvandenværelses lejlighed i Sydhavnen til en, jeg tror, det var 75 kroner om måneden. Det var mange penge. Og det fortalte jeg selvfølgelig så min kommende kone, at vi havde den mulighed. Og så var problemet der jo. Problemet var jo nemlig at få overbevist hendes far om, at jeg havde reelle hensigter. Du skal til at fortælle om din tid som lærer. Ja. Hvor var de første lærerjobs, du fik, Kai? Ja. Vi søgte mange af os ind til Københavns Kommune, fordi der var jo udmærkede vilkår at byde også for unge lærere dengang. Og jeg blev så ansat som det, der hedder fastvikar den 4. januar 1951, og skulle begynde på en skole i Valby. Og jeg er utrolig glad for den dag i dag, at jeg kom netop på den skole, fordi den elevsammensætning, der var der, passede mig fantastisk, også med baggrund i min egen opvækstvilkår. Der var husvildebarer fra 1. verdenskrig. Der var cigøjnerlejre. Der var små 2- og 3-værelses lejligheder. Og så var der et mindre villakvarter, der hørte til. Og det betød selvfølgelig også, at børnene naturligt bliver præget af det. Og det betød selvfølgelig også, at jeg fik nogle fordele ved at komme ind sådan et sted som lærer. Fordi der var ikke nogen ting, jeg først skulle tilegne mig. Jeg forstod, hvilke vilkår børnene var givet. Fra 1952, da jeg blev fastansat kommunelærer, til 1968, hvor jeg så blev overlærer
nogle år før. Der hedder Østenskov Skole, og der kom jeg så som fast lærer i 1952. Og der fik jeg så en anden klasse drenge, læg mærke til igen, en anden klasse drenge, der var endnu i København dengang, mange klasser, der var rene drenge- og pigeklasser. Kan du huske noget om, hvad du fik i hyre dengang? Ja, jeg fik som fast vikar 721 kroner om måneden, og det fik jeg også som fast lærer. Men så fik jeg noget, ja, men altså, jeg måtte holde mig fast jo, for når jeg nu blev tjenestemand, så skulle jeg have dobbeltløn. Så en måned fik jeg altså 2 gange 721 kroner. Det var jo som at få appelsinen, der faldt ned i turbanen for en. Ja, du var forudlønnet lige. Ja. Så det var jo altså jo vældig godt at få det. Men det var jo ikke mange penge. Lærerlønnen var jo dårlig, synes jeg. I hvert fald helt op til, at vi fik den store lønreform i 1969. Det har aldrig været godt. Når man alligevel hørte lærer, der tjente godt dengang, så det sammen med de mange overtimer, som lærer læste dengang, for at hjælpe, kan man sige, kommunerne ud af den forfærdelige knibe, det var, at man jo havde en enorm lærermangel. Det havde man ført i næsten 25 år. Og hvad så? Det videre liv? Ja. Stadig dygtig gjorde du dig stadigvæk? Ja, det gjorde jeg, fordi jeg ville gerne undervise i eksamensmødskolen. Så derfor tog jeg faglæreeksamen i historie, og jeg tog også en faglæreruddannelse i dansk. Altså dansk sprog og litteratur, og så fik jeg en skolebibliotekaruddannelse og uddannelse i svensk, norsk, fordi dengang var der stadigvæk obligatorisk i mellemskolen at skulle læse svensk og norsk litteratur. Må du snart blive overlærer, tror jeg. Ja, men man fik ikke mere løn, fordi man læste der. Det gjorde man ikke. Man må selv betale tingene. Dengang var der sådan, der var ikke noget, der hed reduktion, fordi man gik på faglærerkurs eller gik på lærerhøjskolen. Der var heller ikke noget, der hed penge i transport til det sted. Det eksisterede ikke. Det var noget, man gjorde uden for skoletid og i sin fritid. Så var det. Ja, hvornår blev du overlærer? Der blev jeg overlærer, jeg tror, i 1964. Ja, i 1964 blev jeg overlærer. Og der steg man selvfølgelig i løn. For mig at sige, var det ikke så meget et spørgsmål om titlen, det var et spørgsmål om lønnen, det drejede sig om. Og der var jeg så nogle år som overlærer i København. Jeg var jo på øvrigt den skole i hen ved 16,5 år som lærer, og var utrolig glad for at være der. Også glad, fordi jeg har senere fået mange tilkendegivelser fra tidligere elever, at der var glad for at have mig derovre. Det kan jeg kun være yderst taknemmelig for. Der var noget med, at du havde fået den idé, at du skulle besøge hjemme. Ja, der skete det, da jeg overtog den her anden klasse, at jeg fik den idé. Det var måske klogt at besøge hver enkelt hjem. Dermed kunne du lære dem at kende på deres hjemmebane. Det er altid noget andet, end når man får forældre over på en skole og skal sidde og snakke med dem. Jeg tror, der er nogle forældre, der engang man kan føle det godt, når de sidder på de her konstellationsmøder, at man taler til dem og ikke med dem. Sådan lidt kort sagt. Og det er måske ikke altid lige smart. Det bedste, det er at møde forældre på hjemmebane, som jeg gjorde. Og det betyder også en fordel for mig i den forstand, at hvis der opstod, og det kan der meget altid opstå, kontroverser mellem børn og en, så havde forældrene altid det synspunkt, jamen, Garf, det ham kender vi udmærket godt. Det er nok dig, der ikke har forstået det rigtigt, eller gjort det, og det er færdigt. Altså, man høstede fordele også ved det her. Men jeg lærte frem for alt nogle forældre at kende, og lærte, hvad de mente om skolen, hvad de tænkte om skolen, hvad de tænkte deres barns videreferie. Det var værdifuldt for mig. Kai, var det din egen idé, eller hvor du fået det? Det var min egen idé. Det var ikke nogen, jeg havde fået fra andre. Jeg fik den idé helt. Du er dygtig, Kai. Flyttede vi og jeg til Albertslund. Og det var en ny kommune. Og vi boede i Albertslund Syd. Og ret hurtigt blev jeg involveret i en hel del idrætsforeningsarbejde. Og jeg var træner blandt andet for Lilleput og så videre. Jeg fik en masse kontakter rundt omkring. Jeg kom også ind i noget politisk arbejde. Ikke fordi det var det allerstørste hos mig, men fordi det var meget sjovt at beskæftige mig. Jeg kendte nogen af dem. Og så skete der det, at jeg gik jo som lærer ind i København, og så var der en gang, der blev et embedet ledig derude som skoleinspektør på Sydskolen. Og så tænkte jeg, nå ja, du kan jo lige så godt søge, som alle andre kan. Så jeg søgte det her embede, og blev så første omgang viceskoleinspektør fra 1968 til 69, og så men fik skolelederløn, fordi den pågældende skoleinspektør var taget fra som stadsskoleinspektør, men han fungerede reelt som skoledirektør. Det vil sige, så skulle han ikke have undervisning ved siden af.
Men jeg kunne så altså overtage ledelsen af skolen og fik skolelederløn. Året efter blev jeg så skoleinspektør, og dengang blev en skoleinspektør uden for København kongelig udnævnt. Var det ikke jo, tidlig sjovt. I din karrieregang at blive skoledirektør? Jeg siger helt ærligt, fra jeg var lærer, det har aldrig nogensinde været et udtrykt ønske for mig at nå helt til tops i systemet. Det er først langt senere, at det kom. Det får mig ind på, Carl, savner du sådan set børnene? En gang imellem kunne jeg godt savne børnene og de unge mennesker, fordi jeg synes, det var rart at være sammen med dem. Og måske også fordi, undskyld jeg bruger udtrykket, mit talent for at undervise var så udpræget, som det var. Det er ikke for at puste nogle glorie, eller noget, men det var bare at konstatere, sådan var det. Jeg var god til at undervise. Og det vil sige, at jeg havde et tæt forhold og et varmt forhold til langt de fleste af mine elever. Ja, det der så i dit job som skoledirektør, at du var den, du var? Eller du er den, du er? Jeg er stadigvæk, tror jeg, den jeg er. Jeg tror ikke, jeg har forandret mig sønder. Selvfølgelig forandrer man sig jo altid noget. Det kan man ikke undgå. Carl, men er du den fattige dreng herinde for Amager stadigvæk i din væremåde? Muligvis. Men det er svært at bedømme selv. Det kan andre bedre bedømme, hvordan de oplever mig i funktionerne, og sige, hvad er det så en, der er sket med ham. Men altså, jeg tror egentlig, jeg må sige, at jeg har været glad også for den tid, jeg var her i Søjkogen. Det er sådan, skal vi ikke tisse så endnu. Vi skal ikke tisse så endnu. Men, hvor kom du så hen efter Albertslund? Så kom jeg fra Albertslund til Gundsømagle. Hvor ligger eller Halsak Jyllinge. Det ligger nord for Roskilde, cirka 10-15 km nord for Roskilde. Og der blev jeg så skoleinspektør ved en skole, der hed Margretheskolen, samtidig med, at jeg blev ledende skoleinspektør. Det er det, der gamle dag hed stadsskoleinspektør, det vil sige chef for skolevæsenet. Altså havde to job. Og det er både godt og ondt, fordi tænk om, at man skal i rettesætte stadsskoleinspektøren, eller for at stadsskoleinspektøren skal i rettesætte skoleinspektøren, det er jo, kan give visse komplikationer jo. Men altså, det er lidt spøgefuldt sagt. Men på den anden side, så kan man sige, det har nogle minuser knyttet til sig, at både at være, på samme tid at være både skoleinspektør og ledende skoleinspektør. Og derfor gjorde jeg det senere hen, da der blev opslået en ledig skoledirektørembede i Ishøj Kommune. Du anede ikke, der var noget i Ishøj dengang? Jo, det vidste jeg godt, for jeg kendte blandt andet Børge Talbrænder, fordi skoleinspektøren jo på landsplan jo kom med hinanden, så snakker man jo med folk. Men jeg kendte ikke indgående, hvis det er det, du sikrer til Ishøj Kommune. Det gjorde jeg ikke. Men Talbrænder? Men jeg kendte Børge Talbrænder. Og så søgte du altså? Så søgte jeg, den blev opslået, det var kommunens overgang til at få et selvstændigt skolevæsen. Du var den første skoledirektør i Ishøj? Den første og den eneste. Når jeg siger den eneste, så er det fordi senere hen ændrede man titlen på den og kaldte den børne- og ungechef, fordi man lagde nogle forskellige andre forvaltningsområder ind under skoledirektørembedet. Og så var det naturligt at bruge en betegnelse som børne- og ungechef, altså chef for hele børneområdet og ungeområdet. Det var både psykologi og det var meget andet. Nå, så kom du så til Ishøj som skoledirektør? Så kom jeg til Ishøj i 1973. Og så kan mange, der spørger mig tit, hvordan var det egentlig, jeg kom til? Hvor mange skoler havde vi på det tidspunkt? På det tidspunkt, der havde vi Ishøj skole. Det var den gamle skole. Og så havde vi naturligvis Viborgholm skolen, der var blevet færdig stort set i 72. Og så havde vi Gildbro skolen, der var blevet færdig i 72-73. Så havde man Strandgård skolen, der var begyndt at blive bygget, og først blev færdig i 75-76. Og så, da jeg kom til, så skulle man lave en plan for den sidste skole, man skulle lave, nemlig Vejlebroskolen. Og det er egentlig ganske interessant bagefter at lægge mærke til, at Ishøj Kommunes udvikling i skolevæsenet skete virkelig præcis i de år, hvor økonomien heller ikke var den allerbedste, og hvor samtidig arbejdsløsheden begyndte at stige. Når man så samtidig tænker på, at kommunen skulle jo låne penge for at bygge de store skoler, for man kan jo ikke lige gå ind og kaste og tage for eksempel 60-70 millioner ud af den og sige, værsgo her, bygger vi en ny skole. Man måtte låne pengene. Og de konsekvenser, det medfører, det betød selvfølgelig noget for driften senere hen. Men det var interessant, det synes jeg herude, at man i virkeligheden på mange områder havde været forudseende i forbindelse med det nye Ishøjs opståen. Når jeg siger det sådan, så fordi jeg tænker på alle
de forberedelser, man lavede, for eksempel vejunderføringer, stisystemer og alt det andet. Altså alt blev klargjort til at modtage den her nye befolkning, og skolerne var placeret, efter min mening, nogenlunde rimeligt. Hvor fik du kontor hen her så? For rådningen var ikke færdig jo. Jeg startede op på det gamle Kirkebjerggård i hestestallen, der lå ud mod vejen. Der havde jeg mit første kontor, og så personalet, det smule personale, der var, havde jo så kontor op ovenpå, sammen med ejendomskontoret, kan jeg huske dengang. Og det viste sig ret hurtigt, at kommunen havde brug for mere plads. På det tidspunkt kunne det siges, at der var jo socialforvaltningen stort set blevet installeret i Ishøj Centrum, i lejlighederne der, og var indtil man fik rådhuset bygget. Men skoleforvaltningen lå der til 1976, og i 76 der blev den flyttet ned i underetagen på den røde bygning på Strakgårdsskolen, hvor i dag den store tandklinik ligger. Der holdt vi så til i 2 år, indtil 1978, hvor vi så kom op på rådhuset og kom op på etage 5. Der er fantastisk at se, det er for det første den udvikling, der er sket i hele Vestegns område, Sydvestegnen, hvor den ene kulturelle institution efter den anden er skudt op. Jeg behøver ikke at nævne ret mange. Plus, at vi har fået uddannelsesinstitutioner hernede i området, som nok mange vil misunde os lidt. Jeg tænker på handelsskolen med alle de tilbudsmuligheder, der ligger i den. Den tekniske skole med alle de tilbudsmuligheder, der ligger i den. Tænk på vores nabokommuner med portalen. Tænk på deres lokale museer. Ja, tænk på vores egen Bredekærgård og så videre. Altså, man får en række museer. Ikke de store, flotte, vidt favnende ting, men noget, som menneskene godt kan lide at bruge og benytte sig af, og det gør de. Jeg kan huske, og det vil jeg godt fortælle en lille historie, Per Madsen engang sagde, da man snakkede om, hvordan man skulle udbygge hele Vestegnen. Så sagde han til nogen, jeg kan huske, at det var der forsamlet der, men det har nok været nogen fra Amt eller på landsplan. Han sagde, ja, det er jo meget karakteristisk, siger han, at den eneste statsinstitution, der ligger hernede syd for Roskildevejen, det er Rigspolitiets statsfængsel. Og egentlig havde jo Per Madsen havde jo ret. Altså, det var ligesom, man sagde, at det, der hørte til, det skulle ligge nord for Roskildevejen. Nede syd for det ikke. På trods af, at der hernede bor vel omkring 250.000 mennesker i virkeligheden, som har mindst lige så stort behov, og lige så interesserede, og lige så aktive, som dem op nord for Roskildevejen. Da vi kommer frem til 1900 og slutningen af 92, så indgiver jeg min ansøgning om, at blive afskediget fra stillingen som skoledirektør i Ishøj Kommune. Med virkning fra, at jeg bliver 67 år. Jeg blev 67 år den 2. marts 1994. Og det var, for at være helt nøjagtig, så var det 19, næsten 3/4 år, jeg havde været så ansat her i Ishøj Kommune. Det er meget pudsigt, når man tænker på, at vi siden min afgang har haft 3 skoledirektører. Det er jo meget morsomt at opleve det ved siden af. Men det gjorde jeg altså. Og det var fordi, jeg håbede på også at få en række år, hvor jeg kunne beskæftige mig med nogle andre ting. Og det har jeg så haft rig mulighed for. Lige et par generelle spørgsmål her. Hvordan er det at være pensionist i Ishøj? Må jeg først sige, det er særdeles godt at være pensionist i Ishøj Kommune. Og det er det, fordi man ser en række foranstaltninger for os, også for os ældre, som kan hjælpe os i vores hverdag. Jeg tænker ikke bare på en udmærket hjemmepleje. Jeg tænker på lige så meget kulturområdet derovre, der har tilbud til os. Jeg tænker også på den måde, man i hele taget som ældre bliver behandlet på generelt af vores forvaltninger. Det kan jeg altså godt lide. Og så er der en god ting. Det er altså til at overskue, når man kommer mellem ældre rundt omkring til forskellige. Det kan være møder, det kan være sammenkomster, det kan være udflugter. Alle de ting, som gør, at det, man siger, at livet er værd at leve som pensionist i Ishøj Kommune. Har dig og Vera en stor kontaktflade? Jeg vil ikke sige stor, men vi har en relativt stor. Vi har jo en del venner fra vores unge dage, selvom det begynder at tørne ud i den. Det gør det jo. Men sagen er jo den, at i og med, at vi har, hvad skal vi sige, mange relationer til venner andre steder i København, så har vi stadigvæk bibeholdt sådan en kreds af mennesker, som betyder ret meget for os. Og jeg tror også, vi betyder noget for dem.
Som vi har også forstået både for dig og Vera, I er let ved at skabe kontakter. Det vil jeg ikke, det må andre bedømme. Jamen, jeg tror ikke, vi er så vanskelige at komme ind på livet af. Det tror jeg ikke. Det tror jeg ikke. Og hvordan er helbredet i dag? Endnu er helbredet. Jeg ser det her, det ører, du har jo helbredet ligesom alle sammen. Ja, og helbredet er egentlig godt nok. Men jeg har det ligesom visse andre mennesker, der bruger høreapparater, at der sker jo noget med årene. Der er nogle ting, der ikke er, som da man var yngre. Der er altså ting, der forfalder lidt. Og det er altså blandt min hørelse, men det er noget arveligt betinget hos mig. Min mor havde nemlig også dårlig hørelse, og havde en bror også, der havde det. Så det er altså ikke, det er ikke læretiden, der har gjort det. Det er absolut ikke. Men bortset fra det, så synes jeg egentlig, at så længe jeg har et godt helbred, så er jeg særdeles glad. Kaj, nu kan du ikke få tildelt mere taltid her. Nu har du har talt i en time over 15-16 minutter. Ja. Og vi håber, at det bliver sendt i Senior-magasinet, ja. Og vi håber, at vi kan se det hernede i vores landsbysal. Ja. Og du får tusind tak for din assistance. Ja, selv tak, fordi jeg synes også, det er en fornøjelse at komme herop og få en snak mere.